Denker Køleinventar er min søster Lone og jeg, og en stab af dygtige og engagerede medarbejdere. Vi importerer og videresælger køleudstyr til det professionelle marked. Det kan enten være til industrivirksomheder eller til detailhandlen. Salg foregår via forhandlere. Det er primært kølemontører, men det kan også være specialister inden for forskellige nicher. Det har lige siden firmaets start været vores formål at være bindeled mellem producenterne og forhandlerne. Vi er forhandlernes forlængede indkøbsafdeling. Dermed skal montørerne holde fokus på at installere og servicere de produkter, som vi skaffer hjem til kunden. Salg foregår via den lokale kølemontør, som forestår installation og service. Vi letter kølemontørens administrative byrder. Vi udvælger de rette varer og skaffer dem hjem til tiden. Sammen sikrer vi, at slutkunden får den rigtige kølemæssige løsning. Der er nogle værdier, der gennemsyrer vores virksomhed, og en af dem er omhyggelighed. Vi har mange kunder, hvor det er første gang, at de skal købe køleudstyr til deres virksomhed. Vi sætter os i kundens sted, og her kan de forvente en oprigtig rådgivning. Vi lytter til kundens ønsker og drøfter mulighederne og afstemmer forventningerne. Herefter tager forhandleren over. Han står for salg, installation og service. Vores sortiment består af gode produkter med en lang levetid. Vi ser det som vores ansvar at føre kvalitetsprodukter, så vi ikke belaster miljøet. Vi lærer at føre de nødvendige reservedele, så du ikke er nødt til at smide dit kølemøbel ud efter få år. Og så har vi fokus på produkter med miljøvenlige kølemidler. Vi gør alt, hvad vi kan for at indfri kundens forventninger, og det er ved at lægge en realistisk leveringsplan. Det kunne for eksempel være, at kunden skal åbne en butik, så der er en bestemt deadline. Du er velkommen til at ringe til os eller skrive. Både før, under og efter købet, så besvarer vi dine spørgsmål. Sammen med forhandleren leverer vi en køleteknisk god løsning, hvor der er fokus på, at kunden har hjælp og support tæt på. På den måde kan slutkunden holde fokus på og skabe værdi i sin egen forretning.